Ja, vi skal kigge på noget bioinformatik, og vi har en case med noget insulin. Det vi formålet er, det er at gå fra DNA til en 3D-struktur af proteinstruktur. Det er sådan en struktur, som vi ser her. Vi arbejder med insulin som case, og insulin det er noget, der bliver produceret i bugspytkirtlen. Den sidder lige her under mavesækken. Og insulin er altså et protein. Det er sådan en proteinstruktur, vi ser her. Og insulin er et hormon, der regulerer blodsukkerkoncentrationen i blodet. Blodsukkerkoncentrationen kan vi måle med sådan et apparat, som vi ser her. Okay. Under den her øvelse, så går vi fra DNA til protein. Det er det, vi kalder for det centrale dogme. DNA, RNA, protein. Transkription fra DNA til RNA og translation fra RNA til protein. Proteinstruktur skal vi se lidt på her først. Et protein, det er også det, vi kalder for et polypeptid. Og sådan en polypeptid, det er opbygget af aminosyre. Sådan en aminosyre, den er opbygget af grundstrukturen, det er sådan et nitrogenatom, og så har vi to karbonatomer. På karbonatom nummer 1 her, der sidder der en gruppe på, som er specifik for de enkelte af de 20 aminosyre. Og på karbonatom nummer 2, der har vi altså noget oxygen siddende. Det genkender vi herovre, nitrogen. Det her, det er en kæde af aminosyre, der er sat sammen. Vi har tre aminosyre her. 1, 2, 3. Grundstrukturen, det vi kalder for backbone i sådan en polypeptidkæde, det er nitrogen, carbon, carbon, nitrogen, carbon, carbon. Det første carbon her, der har vi vores oxygen siddende, og på det næste carbon, der sidder den her gruppe, som er specifik for den enkelte aminosyre. Det er det, vi kalder for primærstrukturen. Hvis vi tager et kig på den sekundære struktur, så vil aminosyrene, de vil danne en struktur, som vi kan se et eksempel på her. Vi har en helix, og det her det er en alfa helix. Den kører op i en spiral, som vi også kender det fra DNA, som et lignende eksempel. Det vi ser til venstre, det er det, vi kalder for en cartoon-visning, mens det vi ser til højre, det er en visning, hvor vi kan se alle atomerne i strukturen. Det var altså en alfa helix. Vi har også et eksempel på, som er et beta sheet, og i beta sheet så er strukturen lidt anderledes. Det vil være sådan, at der bliver dannet nogle strenge, og de strenge, de vil interagere med hinanden, og når de interagerer med hinanden, så er det altså det, vi kalder for et beta sheet her. Her sker der en interaktion mellem forskellige steder på kæden, mens når man har en alfa helix, så er det lokalt i kæden, at der sker nogle interaktioner. Hvis vi ser et eksempel på et fattigt protein, så har vi her thioredoxin, og det her protein, den er altså indeholder både alfa helix og beta sheet. Derudover så er der også nogle dele af proteinet, som ikke køjler op i den her sekundære struktur. Det var sådan lidt indledende om aminosyre og insulin. Det første vi skal, det er at finde en DNA-sekvens for insulin. Og til hjælp med det, så går vi ind på en hjemmeside, der er NCBI. Ind på NCBI, der kan vi søge en masse databaser. Vi skal søge på DNA, det vil sige nukleotidsekvenser. Så jeg skriver insulin i mit søgefelt, og så trykker jeg search. Der kommer nu rigtig mange hits ud her. Vi kan se 20.400 hits, det er rigtig mange. Så det er helt uoverskueligt, og det er en masse gener, som relaterer til insulin. Vi vil gerne indsnævre vores søgning, og en af de måder, vi gør det på, det er ved at trykke Homo sapiens herovre, det vil sige mennesket. Der kan vi se, at der kun er 4.048 hits. Det er stadigvæk mange hits, men det er trods alt færre, end det var lige før. Men vi skal indsnævre det yderligere, og den måde, vi gør det på, det er ved at søge på insulin som et keyword. Og når vi gør det, så får vi indsnævret det yderligere. Vi kan se, at der nu er 64 hits kun, så det var ret godt. Igen, så tager vi og søger på Homo sapiens over, og så er der kun 11 hits tilbage. Og så er det straks mere overskueligt. Blandt de her 11 hits, så kan vi se, så er der noget, der hedder en hydroxylase. Det er altså et enzym, og det er ikke det, vi leder efter. Der er også en receptor af en slags insulinreceptor, det er heller ikke interessant. Hernede der har vi så Human Insulin Gene Complete CDS. Den vil vi gerne have. CDS, det står for Coding Strand, og det betyder, at vi har den sekvens, som reelt bliver oversat til RNA af DNA'et.
Okay, her har vi så en masse information om genet. Vi kan se, at det stammer fra mennesket, og vi kan få noget information om de grupper, der har undersøgt det her gen. Og ellers er der også noget information om exon og intron og complete coding strand. Exon og intron, det kan vi lige tage ganske kort. Det er sådan, at når vi har vores gen, så starter genet for eksempel her, og det slutter herover. Når vi laver den her transkription fra DNA til RNA, så bliver der først lavet noget RNA, som ikke er det endelige messenger RNA. Det her RNA, det bliver spliced, som man kalder det. Det vil sige, at de regioner, der hedder exon-regioner, de bliver klippet ud, og så bliver de sat sammen efterfølgende. Så vi kan se, at der er 1, 2, 3, 4, 5 exon-regioner her, som bliver spliced ud, og så bliver de sammensat til det endelige messenger RNA. Så det er blandt andet noget af det, der er information om herinde på NCBI. Okay. Under det her Complete Coding Strand, der står der så, at hvis man tager og joiner 24-24, den sekvens, der går fra 24-24 til 26-60, med den sekvens, der går fra 33-97 til 35-42, så får vi vores messenger RNA, eller den del af DNA'et, som altså er koden. Vi får også hernede at se, hvad det er, den her sekvens af DNA, den reelt koder for. Det er altså det, der bliver den aminosyresekvens, som DNA bliver translateret til. Det kommer vi tilbage til. Nu her vil vi prøve at gå til toppen og vælge det, der hedder graphics. Under graphics, der kan vi se så kan vi se det her DNA illustreret. Igen, så kan vi se, at den her sekvens, det er en exon-sekvens, og det her over den røde, de to røde sekvenser, det er exon-sekvenser. Det er de sekvenser, der altså går fra 24-24 til 26-10, og igen her fra 33-97 til 35-42. Og de her tal, de relaterer altså til et nummer af nukleotider. Godt, vi går tilbage. Og så kan vi se, at der er også en mulighed, der hedder FASTA. Og når vi vælger FASTA, så får vi nukleotidsekvensen af genet fra ende til anden. Den her sekvens, det er den, vi gerne vil have oversat til aminosyre. Så vi kopierer den, og så skal vi have den med over i et andet program. Jeg har markeret. Prøver på at markere hele nukleotidsekvensen. Sådan. Kopierer den, og så tager jeg den med over i noget, der hedder Virtual Ribosome. Navnet Virtual Ribosome, det kommer selvfølgelig af, at i virkeligheden i cellen, så er det ribosomet, som står for at oversætte, translatere fra RNA til aminosyresekvens. Jeg kopierer min sekvens af nukleotider ind i feltet her, og så siger jeg Submit Query. Så kommer der et resultat ud, hvor sekvensen her er blevet oversat. Hvis jeg kigger på den her sekvens, så starter det med tre nukleotider, som er blevet oversat til et L. L, det kan vi se her. Hvis man trykker eller skriver aminosyre på sin søgemaskine, så vil der komme sådan en tabel op her, hvor man kan se, hvad forkortelsen er for de enkelte aminosyre. I det her tilfælde L, så kan vi se, at L står for leucin, og det er altså den her sidegruppe. Hvis det er M, der står for en forkortelse, så er det altså methionin. Okay, vi går tilbage hertil. Vi kan se, at vores sekvens faktisk er ret lang. Og udover at vi har de her forkortelser for de enkelte aminosyre, så er der også nogle andre symboler. Den her stjerne, den betyder, at det vi har her, det er et stopkodon. TGA, det er et stopkodon. Vi kan også se, at TAG, det agerer også som stopkodon. Det vil sige, at når ribosomet når hertil, så stopper det oversættelsen. Vi har også nogle andre symboler, for eksempel har vi et symbol med sådan nogle skarpe pile, dem har vi her, og det er altså ATG. ATG, det indikerer et startkodon, og det er altså der ribosomet starter. Okay, hvis vi kigger på vores sekvens her, så er der faktisk ikke særlig mange startkoderne. Der er ikke noget startkodon heroppe i starten heller, så det er jo sådan lidt underligt. Men vi skal huske på, at vi har hele sekvensen af genet her. Vi har ikke alene bare the coding sequence. Vi bevæger os derfor ned og kigger i den region, hvor vi har vores coding sequence. Vi husker, at den startede ved 24-24,
Og det er altså et sted her i nærheden. Men her er der faktisk heller ikke noget startkolon. Så der er et eller andet galt med vores sekvenser. Og det er fordi, at der er noget, der hedder reading frame. En reading frame, den kan jo køre på tre forskellige måder. Så hvis vi nu prøver at sætte vores reading frame til 3 i stedet for, og så igen submitter, så får vi et andet resultat ud. Det vil sige, at reading frame, den er rykket, i stedet for eksempelvis at læse 1, 2, 3 her, så læser den nu herfra. Den har altså lige rykket 2 baser, så det er 1, 2, 3 her. Hvis vi går ned og kigger på 24, 24 igen, så sidder der faktisk nu en startkolon. Og hvis vi kigger på der 35, 42, det var her, at vores coding strand den sluttede. 35, 42, det her. Der sidder der faktisk en stopkolon, så det ser fornuftigt ud. Nu her så vil vi prøve at gå tilbage til vores vores NCBI, og så kigger vi på vores sekvens hernede. Så vil vi prøve at kopiere den sekvens ud, som er coding sequence. Så vi kopierer altså 24-24 til 26-10. Okay, vi har 24-1, 24-11, 24-21, 24-31, 21-22, 23-24. Det er altså her, vi skal have den med fra til 26-10. Og vi har 81-91, 26-01, 26-10. Vi kopierer igen sekvensen over i Virtual Ribosome, går tilbage. Vi mangler jo den anden exon, og det er 33-97. 33-97 til 35-42. Jeg kopierer den, tager den med over i Virtual Ribosome, sætter den ind der, og så skal jeg lige fjerne de her tal. De hører ikke med. Sådan, så er jeg sådan set klar til at submitte. Det her det er jo den rigtige sekvens, så den starter jo ved den første base. Så jeg sætter reading frame til 1 igen og submitter. Nu får vi så en sekvens ud. Den starter med MALW og slutter på YCN. Den har også et stopkolon, så det ser jo fornuftigt ud. Den har også et startkolon, så vi tjekker lige på NCBI. Her har vi jo den færdige aminosyresekvens. Her står der MALW, og den slutter på YCN. Perfekt, så har vi den rette sekvens. Den her sekvens, den tager vi med over i en hjemmeside, der er Uniprot, og her der kan vi kigge nærmere på den sekundære struktur. Det følger i video nummer 2.